Hvorfor var det absolut, at du ville rejse? Jeg synes, det var godt derhjemme. Vi havde jo 3 marker, og høsten var god. Landsø her omkring koster jo ingenting, og afgrøderne vokser meget bedre her. Vi bliver rige. Men se lige landskabet. Det er jo ikke andet end kartofler, der kan gro her. Prærien skal blot kildes med ploven. Hvad mener du, fader? Man kan da ikke kilde prærien. Det er noget, jeg hørte naboen snakke om. Men jeg tror, det betyder, at man kan nøjes med pløjingerne. Hvilke afgrøder skal vi dyrke? Hvad skal vi spise? Hvornår skal vi spise? Hvad skal jeg lave? Hvor skal vi sove hen? Jeg ved ikke, hvad vi skal spise og hvornår, men det løser sig nok. Vi skal både dyrke korn og kartofler. Ja, kartofler det er bare det bedste, man kan dyrke her på prærien. Jeg tror også, at korn... Stop vognen! Se, der er en dog ude. Sådan en skal vi også bo i. Så starter vi med at bo i, og så flytter vi ind i et tørhus. Og når vi så har været der i et par år, og vi nok materialer til med træ, bygger vi et træhus. Jeg har ondt i maven. Nej, du vil ikke blive syg på skibet, vel? Ja, det var altså en forfærdelig tur. Alle de syge mennesker. Vi sad så tæt, at vi fik ikke noget at spise. I får mig til at tænke på mad. Skal vi snart spise? Det ved vi ikke så meget om lige nu. Måske når vi kommer frem. Er vi der ikke snart? Vi ankommer om 2 minutter. Så børn, nu er vi ankommet. So numb, can't brush my teeth and spitting blood down on my knees. Tell me when these oh so good times end. Oh, looking for people like you and me down at this end of the street. I don't recall making the fall, but I planted my